Først og fremmest så vil jeg høre jer omkring jeres opbakning til års fremad. Hvor tit er I oppe at se en spil? Så godt som hver gang. Når vi kan. Jamen, det er næsten hver gang. Ja. Det er meget sjældent, at man hører nogen, der har sådan et tyrolerhorn med. Hvor kommer det fra? Ikke her, fordi så jeg siger, vi er her så godt som hver gang. Så det horn, det er her hver gang. Det er måske dig, der ikke kommer så tit på Rigsvangen, siden du ikke har opdaget det. Lige præcis. Jeg hørte også, at I havde en sang omkring, da de fik hjørnespark. Hvordan? Det er en gammel tradition. Det er en gammel tradition. Må vi lige præsentere noderne? Jo, Der er hjørne, der er hjørne, der er hjørne, hjørne. Og der skal gentages. Der er hjørne, der er hjørne, der er hjørne. Fremad! Jamen!